i torvehallerne og få lige se, hvad der står her. Det er den her. Fuck, hvor er den cute, mand. Var den ikke cute? Jo, prøv at sætte dig på den. Nej, det tør jeg ikke. Hvis den brænder sig sammen. Hå? Ja. Vi skal herind og kigge. Ej, der er bare et helt jordbærhus. Jordbær. Ej, fuck. Ja, der ligger kineseren. Den ligger derovre. Der er bare en tanke. Hva? Hvor er det en dansker, der er for ja. Der er meget forskelligt. Ej, så kommer vi faktisk til Bornholmerbutikken. Ikke få det hjemme. Det er jo, hvad du kan hente hjemme i slægtbutikken. Eller i bolleriet. I bolleriet. Det sagde jeg. Jo, det gør. Ja, her er en kinesi. Ej, det er der en kinesi. De har sgu fået opgraderet den i dag. I dag har jeg en kinesi sidst. Oh, jeg vil gerne. Hvad er det? Det er jo en hjemmemarkeret solsøj. Jeg får lidt papir til hånden her også. Godt, jeg smager sgu godt. Ej, nede i vores fantastiske argentinske hvidløg herovre. Mm. Som giver den her dejlige ristede smag sammen med søde fra tomat. Det er godt. Ja. Den kan du spise som en snack, som du gør. Jeg så hakket mod på de salater og frikadeller. Ja, salat tror jeg, de er rigtig fede til. Men jeg kommer tilbage. Fordi det er velkommen til. Vi kommer fra Bornholm og skal hjem i aften, så det er lidt lang tid. Prøv det. Så. Skal I så holde Sankt Hans sammen på Bornholm? Ja. Er det ikke glemt, hvad skal man gøre? Over hele øen. Jeg hørte hele Bornholm, skulle de glemme, skal jeg få. Nå, nej, det er sandt. Min kæreste, hun er derfra. Nå, okay. Sådan er det sikkert. Så hun garanterer fra Glemsker, ja. Det er derfor, hun siger. Ja. I lige måde, hej. Nå ja, hvad er den, den er lille? Hvad sagde jeg? Jamen, alle på Bornholm, de holder simpelthen Sankt Hans i Glemsker. Okay. Men de der soltørrede tomater der. Nå, det var soltørrede tomater. Eller de der marinerede tomater der. De smagte kraftpærkner på dig. Og lige på mig. Og det var med sådan noget hvidløg og alt muligt lækkerier i. Men ja. Hvis jeg skulle have dem, så skulle jeg jo kun hente dem senere, fordi ellers så, ja. Så kommer de til at smage mærkeligt, når jeg kommer hjem.